Så er det nedkørsel og opkørsel. Woo! Det er fandme livet. Og vi har et træ stående i vejen. Der ryger et flot stil udenom. Men for satan, nu drejer den sgu. Wow! Vi kommer ned og møs med tømmeren. Vi ryger forbi. Tømmeren han trækker fra. Men snip, sagde det. Vi har debutanten. Pedalerlægen liggende. Tonseren vender rundt, for der skal ikke være nogen, der skal spærre vejen for ham. Og så går det opad. Nu bliver du stejl. Hold da kæft, mand. Nej. Så slap kræfterne op. Hvad? Jeg har ikke flere kræfter tilbage med. Hold da kæft, mand. Kommer pedalerlægen. Jeg måtte sgu give op. Jeg kunne ikke mere. Pedalerlægen han kører. Flot stil. Nej. Det er lige der. Hold da kæft, man. Nå, men det er det, man går bare kold. Det var sgu egentlig ikke, fordi jeg ikke kunne holde balancen. Men... Nej, men det var det. Jeg prøver at se, om jeg ikke lige kan sætte i gang herfra.